Så jeg går direkte ind, og så stjæler jeg alt hans tøj. Nu har jeg fået nok af ham her. Så smutter vi direkte på McDonald's, og så rører vi videre på stripklub om aftenen. Og ja, vi skal jo træne dagen efter, men der så de ikke noget til mig. Nu gad jeg ikke have mere med dem at gøre. Hej, jeg hedder Amanda Bodenhoff, og hver uge har jeg godt selskab af David Bøjsen og Jesper Christiansen, hvor vi danser rigtig fint og hyggeligt rundt om den sidste Superliga-runde. Og så uddeler jeg bøder til gutterne efter nogle bestemte kriterier, og selvfølgelig fuldstændig som det passer mig. I sæsonens sidste afsnit, ja, så den, der altså skylder mest i Bodenhoffs bødekasse, skal live-tatoveres, og du kan være med til at bestemme, hvad motivet skal være. Hvis du altså hopper ind på vores Instagram, der er ikke andet tilbage end at sige velkommen til Højt Spil. Hej. Velkommen indenfor i trøjeshoppen. Okay. Den vokser stille og roligt, ikke? Det er stadig lidt... Nu skal vi af med nogle af dem. Ja, jeg skulle til at sige, det er faktisk... vi skal nyde dem, mens de er her, for vi skal jo dele lidt ud af dem. Ja. Det er derfor, de hænger her. Ja. Ja. Og den ene af dem, dem har du fået med. Fra en lille kamp i mandags, vi var inde og se sammen med FCK og FC Nordsjælland. Ja, jeg var inde og var så heldig at få lov til at uddele det gyldne bur til Krabar og få hans trøje med autograf. Ja. Lige præcis. Så den er der jo en, der også kan være rigtig heldig at vinde. Hvordan var det at hylde en anden? Altså, du er vant til selv at hylde bur. Jo, men som han sagde til mig, så kom han tættere på mig, men han mangler stadig et bur mere. Ikke? Så må vi se, om han får mulighed for at komme tilbage til Danmark på et tidspunkt og få et bur mere. Lige men, præcis. For han har DM'et dig på Instagram. En gang til. Han er DM'et dig. Ja. Han skrev lidt om aftenen, ikke? Og var lidt smart. Men det er okay, det er godt. Ja. Vi må se, om han får et bur mere. Det er jo ikke lige sådan at få, så vi må se. Lige præcis. Altså, vi to var jo derinde. Det kan vi lige vende tilbage til. Men for seerne, lad os lige se, hvordan det så ud, da du overrakte til Krabar. Vi står her i parken nu for at uddele det gyldne bur til Kamil Krabar. Jeg synes, det er meget specielt at stå med den her hånd nu. Det var noget, der betød utrolig meget for mig. I og med, det er alle målmændene, alle ens kollegaer, der stemmer på en. Og jeg synes også, det er en kæmpe ære at få lov på vejen af tidsbladet og uddele den til Krabar i dag inde i parken. Nice to finally meet you. Getting close to you, huh? Good to getting see close you. To you. Thank you very much. Congratulations, my man. Huh? Well deserved. Hello. Der er der kemi mellem jer to. Det kan man da se. Ja, det var en speciel målmand til en anden speciel målmand. Så jeg var lidt overrasket over, hvor høj han var. Jeg vidste jo godt, han var lidt mere. Jeg ved ikke, om det er jeg gået lidt nedad, eller hvad der sker. Ja. Han har også lange knopper på. Ja. Han står med lange knopper. Han bliver ældre. Ja. Det er mindre. Med alderen, ja. Men de klæder hinanden. Var det en stor oplevelse? Ja, det var lidt specielt, fordi som sagt, så når man selv har modtaget den, og så lige pludselig stå og få lov til at uddele den, det var da specielt. Og jeg synes også, det var sjovt. Og så havde jeg en kæmpe fornøjelse med vores kameramand, som havde første debut, jeg var inde i parken, så han var helt høj derinde, så det var fantastisk at se Malte på arbejde. Det må man sige. Vi fik også fornøjelsen af jer bagefter. Altså, jeg vil sige, jeg havde det ikke så godt tirsdag morgen, men altså, jeg er kommet mig nu. Nu er det fredag jo. Der kommer vi igen tilbage til alderen. Der kører jeg jo tidligt hjem. Jeg lå alene i VIP-logen, og så kører jeg hjem, ikke? Jeg turde faktisk ikke at blande mig derinde. Jeg sad bare på min stol derinde, fordi jeg fik altså mange lange øjne derinde. Ja, der kom også nogle kommentarer. Ja. Gjorde du det? Ja. Nå, det hørte jeg slet ikke. Der er ikke noget code of conduct den her gang. Slap ind, men det var måske målmandens skyld. Men det er også, jeg stod ned foran, fordi jeg tænkte, jeg skal sikkert snige dig med ind her. Mm. Du kom også med hætte på. Ja, jeg pakkede mig fuldstændig ind. Præcis. Men jeg synes, vi hyggede os. Det var en fornøjelse. Og man kan jo lige præcis vinde den trøje her, og det kan man gøre ind på Spilekspertens Instagram. Hvis man selvfølgelig kan gætte, hvad resultatet bliver af klokken 18-kampen på søndag. Og det er jo AGF OB. Vil I lige komme med et hurtigt bud hjælp? Seerne en lille smule måske? Jeg kommer med en overraskende bud. 2-1 sejr til OB. Okay. Dem har du ellers ikke været så glad nej, for i opdagen. Men jeg har jo fået at vide, at jeg ikke må være negativ over for dem. Så jeg synes, at de har startet okay positivt. Jeg ved godt, vi lige kigger væk fra Brøndby, men Brøndby de er stærke i øjeblikket. Så de har nogle spændende spillere, som godt kan gå ondt på modstanderne. Jeg tror, at de overrasker på søndag. Men lige før, du skal have en lille fedtebåde for at køre den. Er det rigtigt? Ja. Det tænker jeg. Altså, det må en lille halv skaller også til dig. Ja. Det må man. Så er du fedtere. Du har været så meget efter med sådan to kampe der. Kan jeg da ikke ændre på din holdning til det? Kan du da? Nej, men jeg prøver at se mit bedre lys og finde de positive ting. Og dem har der været nogle af. Ja, men det er godt at høre. Hvad med dig, boys? MGF bliver nødt til at rejse sig. Ja. Efter den blamage, de lavede i sidste uge. Så jeg tror, Uwe Røsler med hans kildevalg i hånden derude, de kommer til at vinde det igen og vinde 2-0. 2-0, bum. Men lige når vi er ved bødene, lad os opriste. Du ender på 300 kroner, du fik lige en halv triller heroveni for sidste gang. Så 300 kroner starter dagen. Ja, det er godt nok. Og du ligger på 600.
Lad os se, om vi kan arbejde på det. Arbejder man nedad. Igen, en fed runde, vi ser frem imod. Og jeg ved, at Randers, de skal jo en tur til Viborg. Tænker du, at de imponerer derovre igen? Jamen, jeg satser faktisk på, at Viborg skal have sparket deres sæson i gang. Ja. Og det kan jo ikke blive anderledes, end det lige skal være mod Randers. men jeg tror, jeg varer i bunden en lille smule, fordi Søren Peter over, han... Han tog tingene lidt personligt i ugens løb, så jeg tror, jeg kun snakker om det sportslige. og det bliver, at Viborg vinder over Randers. Ja, men altså, hvis jeg nu lige skal bakke det en lille smule op, jeg vil faktisk sige, at jeg synes, til trods for, at de har vundet begge deres kampe, altså, det spil, der er foregået, har ikke været sådan lidt imponerende. Hvis der er nogen, der har underholdt det af de to kampe der, så tager jeg hatten af det. Og jeg vil sige, at jeg synes, de har fået stor meget ros i forhold til det spil, der er leveret. Nu ser vi lige Viborg, men ellers er det to rimelig hårde mandskaber, Midtjylland og FC Nordsjælland, de skal mødes. Godt, at jeg lige skal banke det lidt op. Der vil jeg gerne lige have din ryg der, hvis de skal komme igennem det. Det bliver svært. Det bliver svært. Hvad ser du mest frem til, Jesper? Jeg ser frem til fredagens kamp mellem Midtjylland og FCK. Mm. Selvfølgelig er der en lidt trist ting, der omhandler den kamp også. Ja. Men jeg glæder mig til en god fodboldkamp, og håber også, at vi får en rigtig god fodboldkamp. Også mig. Og jeg skal jo på Lyngby Stadion på søndag. Speaker jeg lige sæsonens første hjemmekamp. Kan jeg få plads derop som gammel mand? Det kan du i hvert fald komme op det? Til mig i boksen og hygge. Du kan få lov til at råbe startopstillingen også op, hvis det skulle være det. Ja, det tør jeg ikke. Det tror du, det er en fornøjelse. Det tør jeg ikke. Men så må jeg komme ud og kigge. Jeg kan gerne op og høre. Og det, der er en grund til, at jeg siger Tucci også, fordi jeg er ikke helt sikker på efternavnet. Nej, Chukwani. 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 Ja, det får vi lige lært på søndag. Ja, præcis. Ellers så bliver du smidt ind i med skotten der, så har du en god historie til næste uge. Hvad har vi egentlig? Er det stadig vikingen? Det er stadig vikingen der. Ja, det er det. Men jeg håber også, at vi får den første sejr. Nu må vi jo se det videre. Vi skal møde der. Så det bliver what a match. Absolut. Jamen gutter, vi kan sige, at vi skal snart i gang med en runde. En ny i Superligaen, den tredje her efter pausen. Men lad os lige kigge tilbage en gang på den, der er gået. Der er jo altså, måske det vildeste opgør, i hvert fald i den her sæson, mellem AGF og Midtjylland, blev spillet. Jeg så den ikke, men altså, er dybt skuffet, fordi at, jeg føler virkelig, at jeg er gået glip af noget. Så I den? Ja, jeg så den, og det var, som du siger, en fantastisk kamp. Den havde det hele. Den havde mål, drama, røde kort. Den havde det hele. Jeg synes, det var en fornøjelse at sidde og se, at Superligaen også kan byde på sådan nogle kampe. Mm. Og kun håbe på, at der kommer flere af sådan nogle kampe. Lige præcis. Så du den med? Det gjorde jeg i hvert fald. Mm. Jeg var lige så forbavset som alle andre, ja. Men kunne ikke lade være med at lade mig rive med. Ja, præcis. Men altså, man kan sige, det var en af de gode historier i hvert fald, hvis man bare godt kan lide at se en god fodboldkamp. Mm. Men vi skal jo også have uddelt en bøde, som vi jo altid gør, til ja, to måske lidt mindre gode hændelser for runden. Og der skal jo lige have hjælp af vores dejlige runner, Josefine. Så Jose, har du lyst til at komme ind og hjælpe mig med snabbordet? Jeg glæder mig, at det er din her. Halløj. Klappe. Kom ind, gå. Ja, wow. Hold da op, det er ikke noget. Jeg får en bifald der. Nej, meget heldig. Præcis, og hvis man ikke lige har set med før, så er du vores dejlige runner. Ja, meget til tid. Det er dig, der tager tid. Du laver over de ting, som vi ikke selv kan finde ud af, eller orker. Ja. Så, og det er jo blandt andet lige at trykke på sådan en stopur der. Yes. Og det er ret vigtigt som en del af lige præcis den her del af programmet, fordi at gutterne de skal ramme 30 sekunder. Så spot on som overhovedet muligt, når de skal uddele ugens bøde. Den, der kommer længst fra, får en bøde på 100 kroner. Yes. Ja. Og det er Bøjsen, der starter. Yes. Ja. Er du klar? Absolut. Okay, vi starter nu. Jamen, vi skal til Randers, men ikke at snakke om Randers. Vi skal snakke lidt om modstanderen. Det bliver Lyngby. Og det bliver deres store profil, Tocci, som skal hjælpe med at blive Superligaen, selvom han ikke vil forlænge. Og det synes jeg ikke, han hjalp med i fredags med den største afbrænder, jeg har set endnu i foråret. Og jeg er helt sikker på, at Magne Hose selv med hans dårlige højre ben derude vil gå og sparke den ind. Og så de kommer til at blande sig lidt i bundstriden, min kære Lyngby. Så det var noget lort. Bum. Oh. Ui. Var du mere tilfreds nu? Den blev bedre min tid. Ja. Du har også ådret lidt. Ja. Jamen, hvad hedder det? Spændende. Jeg vil sige, du har lidt at leve op til derovre. Jeg er klar på en challenge. Jeg er klar. Mm. Jesper, nu en spøde. To sekunder. Er du klar? Yep. Jeg er klar. Nu. Jeg skal en tur til Hvidovre, som endnu en gang kaster en sejr over styr. Og den her gang i overtiden. Så den går simpelthen til Hvidovres forsvar, som koster igen. Og jeg tror også, der er en assistenttræner, måske skal have en dumbede, for ikke at have nogen mænd i opsamling på den dødbold. Og
bliver meget skidt af Viborg i den situation, de er. Så den går til Viborgs forsvar. Bum. Ja. Jamen altså, vil du have lov til at afsløre dig selv for gutterne? Hvor vi er i dag? Jesper, du tog den i knap 23. På 25. Nej, wow. Ja, altså. Det var, men er der næsten også bøde for, til målmanden for at komme til at sige Viborg. Ja, så, præcis. Det er faktisk rigtigt. Det er Viborg til sidst. Ja. Det er faktisk rigtigt. Det er lige før, den skal... Nej, det kan vi ikke tage den op. Men altså, jeg vil også... Jeg er langt bag ham. Ja, jeg er langt bag ham. Jeg har brug for, at han får lidt bedre. Ja, det har du i hvert fald, fordi at du er oppe at ramme 460 kroner nu. Der er 100 kroner afsted, fordi at du lægger dig længst for tiden. Det går hurtigt. Og du holder dig på 600, men programmet er ikke slut endnu jo. Men Jose, tak for at komme ind og hjælpe mig lige med at holde styr på drengene der. De bliver jo bedre og bedre. Ja, de er virkelig blevet gode nu. Det kan du da ikke sige, når jeg... Jeg var jo fantastisk de første par gange, jeg var lige tabt. Jeg er ikke blevet bedre og bedre. Så langt fra i starten, der stod vi herinde i 5 minutter, før du blev færdig. Nå, det er rigtigt. Vi er lidt bedre. Vi er blevet begrænset. Til ugens bedrebat. Har I glædet jer? Ja, det var i hvert fald bedre for mit vedkommende end sidste gang, hvor jeg slet ikke ramte noget. Jeg har blevet snakket lidt om derude og så videre. Jeg har også holdt meget øje med det den her gang. Ja. Jeg vil gerne holde mig følge. Vi kan også skrive sammen under kampene der. Og. Fordi det er jo sådan en runde, der kan koste en lille smule dyrt, for rammer man forkert, så får man jo en bøde på 100 kroner for hvert forkert bedrebat. Ja. Og den første, som altid, det er jo målscoren i klokken 18-kampen. Den første. Den rammer du lige røven. Målmanden sagde, at jeg tog det sikre bet, men det var heldigvis også det rigtige bet, så jeg må lige Det er jo så vildt. Jeg melder også bare op, at Tobias Bæk, han hugger ind med venstre, og det gør han også, og så bliver fløjtet for offside. Jeg har jo ikke skyggen offside. Jamen altså, det koster dig 100 kroner. Men det er jo vildt, ikke, for begge gange, at min målscorer Bundgaard var så dagen efter på reserveholdet, ikke? Og Bæk var... Den kommer snart. Jeg rammer den lidt, så jeg tænker, at jeg rammer næste uge. Men så må du ramme nogle af de andre, kan man sige, det gjorde du faktisk også i den anden. Det var jo, hvem der ragede flest kort til sig i runden. Den lå lige til højre benet. Det må man sige. Der var nok med kort. Ja. Både røde og blå. Det var helt sikkert. Ja, Bo er det. Ja. Fantastisk kamp, og du gætter OB i Brøndby. Ja, det var så ikke. Der var egentlig ikke så meget. Jeg havde regnet med mere. Flere slagsmål på Fyn. Ja, men det var skidt, ikke? Ja. Men det er svært at slå den anden. Ja, altså. Fantastisk kamp. Ja. Jeg fik ikke set den. Det er jeg virkelig ked af. Ja. Altså, jeg er sådan, er det lidt weird at sætte sig hjem og se den på bagkant, men det kan man måske godt. Lige den der kunne godt se. Ja, det kunne godt være. En god brus popcorn, og så er den der. Ja, sad jeg hyggede. Jamen, vi var meget spændte. Det var det, vi sad og skrev om kampen. Ja. Så der kunne man godt mærke, at Jesper ville vinde kortbettet her. Jeg var lidt ramt på den der med Tobias Bæk, ikke? Ja, det forstår jeg godt. Og den sidste ugens bødebat. Jamen, mest målrig kamp, du gav dig FCK FC Nordsjælland. Det fik vi ikke. Nej, overhovedet ikke. Røvsyg kamp. Jeg overhovedet fik to. Nej, jamen altså, vanvittigt. Vi var jo inde og se den jo. Mm-hmm. Det tror jeg, man har forstået efterhånden, hvis man har set hele programmet her, ikke har hoppet ind midt i. Men altså, det er faktisk lidt skuffet over, vil jeg sige. Der var jeg ellers med dig, og du gætter OB Brøndby, så... Jamen, Nordsjælland var inde og spille et possession-spil i parken. Ja. Men, meget, meget chancefattig kamp, ikke? Ja, jeg var ikke interesseret i at komme frem til chancer. Overhovedet ikke. Ja, sådan er det. Og man kan jo faktisk også gætte med som seer derude. Så hvis man rammer alle tre lige i røven på de her ugens bødebæt, jamen så får man en personlig hilsen for os tre. Det havde jo sat på højkant også til denne her uge. Det var der så heldigvis ikke nogen, der har gjort. Jeg havde ikke lige klidret med jer. Så sparer vi humoren til næste uge. Men, så længe vi skal danse. Præcis. Det tænker jeg, vi nok skal finde ud af. Du skal i hvert fald bare have nogle øl, tænker jeg. Så ja, det. Så bliver det bedre. Ja, ja. Det hofterne løser. Men vi skal jo gætte igen på ugens bødebæt, og man kan selvfølgelig som seer også gætte med derude inde på Instagram. Og så håber jeg selvfølgelig, at der er nogen, der rammer den, inklusiv jer gutter, fordi at vi skal til det. Hvad tror jeg bliver den mest... Eller hvem bliver den første målscorer i klokken 18 kampen? Jamen, jeg må blive med en sikker hest. Det må blive Patrick Mortensen igen. Ja, og det, hvad står der i bilen? Der bliver, bliver man ikke nødt til at komme ind med en eller anden bøde for bare at gå med altså den samme hele tiden. For han skal nok levere for mig. Jeg synes, du skal fedt lidt for mig, Jesper. Så kan det være, at jeg synes, det er pinligt. Der må komme en eller anden... Jeg prøver forskellige, og ikke alle topscorer og alle dem, der tager straffe. Jeg prøver nogle andre. Men jeg har også tænkt, hvor sikker han var. Jeg føler mig faktisk overbevist. Han var ved at brænde det første. Han scorer alligevel første mål, så er det en god forretning. Jeg går på OB og Baskim Kadri. Han banker en ind med venstrebenet, ligesom Tobias Bæk skulle have gjort det. Og gjorde. Så gør Baskim det, fordi de overrasker, som jeg sagde i tidligere programmet på søndag. Og han er første målscorer. Frispark gør han også. Ja, det er også rigtigt. Han kan godt den gamle. Han kan godt lidt. Det er min gamle holdkammerat. Jeg tror på ham. Jamen altså, jeg er overrasket over den kærlighed, du hælder ud over OB, lige så snart sæsonen. Ja, det er faktisk også overraskende. Ja. Det er overraskende. Fuldstændig. Men jeg prøver lige, jeg håber, de kigger med derude, fordi så kan det være, at det kan give dem lige det ekstra til at komme lidt i gang. Ja, lige præcis.
Jamen cool, det noterer jeg. Hvilken kamp rager flest kort til sig, Gunnar? Der er fredag aften, FC Midtjylland og FCK. Jeg tror, det bliver en fantastisk kamp på heden. Og jeg tror faktisk godt, den kan få lidt af det, som der var i Aarhus med AGF og Midtjylland. Så det bliver den fredagskampen. Fantastisk. Det håber vi. Hvad siger du, boys? Jeg går med Lyngby videre. Okay. Ja, lidt, ja. Jeg har ramt Lyngby før på kortene, og dem går jeg med igen. Jeg tror, Hvidovre, de er lidt i opløsningens rand, og Lyngby, de skal rejse sig for sidste weekend, så jeg går med dem, den kamp. Jeg skal ud og spikke den. Det kunne være fedt, så jeg sidder ikke og falder i søvn op. Ja, præcis. Det ville være en fornøjelse. Jamen, super. Noteret. Og mest målrig kamp. Vi skal til Farum. Ja. FC Nordsjælland Silkeborg. Jeg tror på, at den her kamp bliver målrig. Nordsjælland plejer altid at sparke nogle gode kasser ind på hjemmebanen, og Silkeborg skal i gang. De har skuffet rigtig fælles, så jeg regner med, at det bliver underholdende kamp. Hvad siger du bare? Jamen, jeg bliver på Lyngby Stadion. Kæft, jeg får noget at lave derude. To hold, der ikke kan forsvare. Og et enkelt hold, der kommer til at starte deres forår, tror jeg, i den her weekend. Og det bliver ikke videre. Det bliver Lyngby. Så jeg tror, der kommer mål på Lyngby Stadion. Jamen altså, det er noteret. Og igen, for Søren, du har mulighed for at gætte med derude, så jeg tror, du kan gøre det bedre end gutterne, så det er altså bare at hoppe direkte ind på Spilekspertens Instagram. Gutter, jeg synes, vi står og bliver lidt utilpasset over. Vi er nået til den del af programmet, hvor vi skal til ugens historie. Vi er så spændte. Ja, jeg er meget spændt. Jeg kan fornemme det. Jeg har stået lidt fast i bordpladsen. Jeg hører lidt om, at jeg måske kan være så heldig at være en del af din historie. Ja, jeg kommer til at give for meget af mig selv. Okay. Jeg er overshare. Det gør jeg altid. Vil du så have lov til at starte? Det kan jeg sagtens. Det kan jeg sagtens. Men jeg kan jo lige fortælle en gang, at vi har jo ændret lidt på tingene. Det vil sige, at nu er det ikke en løgnhistorie længere. Nu er det to sande historier, og så skal mig og Josef vurdere, hvad for en der er den bedste historie. Jeg synes, det er fedt, du laver lidt om på, ja, på dialekten. Så kan alle forstå, hvad jamen, så kan alle være med derude, simpelthen. Ja, det er godt at få alle med. Det er jo sådan, at vi skal høre to gode historier fra drengene. Ja, jeg glæder mig helt vildt. Og i denne her uge jo, fordi vi har lavet lidt om på tingene, som sagt, så er det den historie, vi vurderer som værende den bedste, som simpelthen får halveret sin totale bødescore, og den anden får den fordoblet. Så der er pres på. Og jeg vil sige, at du har jo gået herude og fedtet hele formiddagen. Nej, jeg synes ikke, jeg er fedt. Jeg har bare sagt, at jeg har kommet med den bedste historie, den bliver svær at slå. Ja. Og hvis I ikke stemmer på den, så forstår jeg ingenting. Nej. Det plejer de at gøre. Ja. Det er en god chance for, at de stemmer på den jo. Jeg mener, han er kæmpe favoriseret derude, målmanden jo. Så jeg har valgt at inddrage ham i min historie i dag. Sådan, så jeg føler, kom tættere på sejren. Så er det gode muligheder. Ja. Fantastisk. Ja. Jamen, det glæder vi os til. Jeg synes, at du skal næsten lægge ud, så må vi se, om den kan overgå. Ja. Det er jeg faktisk glad for. Det er bedst at starte i straffespark, ikke? Jo, der er større chance for at vinde. Ej, hvor vi glæder os. Jamen, vi skal til Skotland faktisk, og jeg kommer til at tænke på, at målmand, han er jo legende i Rangers. I hvert fald tæt på, i vores øjne her. Og det var min prøvetræning i Celtic, det endte med at gøre mig til stor Rangers-fan. Og hvorfor det? Det var fordi, at jeg fik en forfærdelig oplevelse hele vejen igennem, fra da jeg landede derovre til jeg tog hjem igen. Men det sjove ved historien er jo så, jeg skal så til prøvetræning der i Celtic, og efter et par dage, der finder jeg ud af, at det bliver ikke godt det her. Men alligevel, på den næst sidste dag, der har vi en træningskamp, hvor jeg scorer, og vi vinder 1-0. Men deres anfører derovre, Scott Brown, som er anfører på førsteholdet, som er i gang i en retssag på det tidspunkt, han spiller på reserveholdet på den givne dag, og han beder så træneren om at tage mig ud lige efter, jeg har scoret. Og så står jeg jo fuldstændig rystet, og han har faktisk ydmyget mig de foregående dage også, så jeg er faktisk lidt træt af ham her. Men jeg bliver så skiftet ud, fordi Neil Lennon, som er deres træner der, de er jo bedste venner jo. Så jeg bliver skiftet ud, men mig og min kammerat, min private kammerat, jeg har med derovre. Vi sniger os i omklædningsrummet direkte, og der er rasende. Nu har jeg fået nok af ham her. Så jeg går direkte ind, og så stjæler jeg alt hans tøj. Og så, det er alle hans træningstøj, vil jeg mærke. Ikke hans private. Og så smutter vi direkte på McDonald's, og så rører vi videre på stripklub om aftenen. Og ja, vi skal jo træne dagen efter, inden vi flyver, men der så de ikke noget til mig selv. Nu gad jeg ikke have mere med dem at gøre. Så jeg har altid holdt med Rangers lige siden. Wow! Ja, det var flot. Ja, det var godt nok noget af en historie. Det er faktisk den bedste, han har kommet med. Ja, det er. Du er helt i chok, dog. Det er første gang, jeg fortæller en sand historie. Men det var ikke helt sandt, for legende i Rangers, det er ikke. Der løg du. Jamen, jeg blev nødt til at snakke den op, jo. Ja, okay. Det kan du være, på bænken, det kan du være i min verden, jo. Ja, det er det. Ja. Wow, okay. Ja, den gør indtryk. Der kom pres på. Hold lige ordentligt fat i bordpladen. Ja, fordi den bliver voldsom nu.
Så nej, jeg plejer at starte den her med, at vi skal nogle år tilbage. Og det skal vi til 2002. Til VM i Japan, hvor jeg er med landsholdet som tredje målmand. Og vi skal spille mod Uruguay, og op til kampen, så skal vi træne noget taktisk, så det hold, der skal starte, skal spille mod os andre reserver, som så selvfølgelig skal stille op og spille, som Uruguay vil gøre. Og på det tidspunkt er tredje målmand, så det er Thomas Sørensen, der står på det første hold, og reserverne, der står Peter Kær. Men Morten Olsen kalder os sammen, og så siger han til mig, Jesper, du minder helt vildt meget om Abreu, Uruguays angriber. Har du lige så langt hår? Ja, man er i hvert fald godt at fyre. Så du spiller på toppen. Og det gør han vel at mærke ved at tage Peter Løvenkrantz, der er angriber i Glasgow Rangers. Peter Madsen, som er topscorer på det tidspunkt i Brøndby, beder han om at sætte ud på bænken. Så vi snakker om, at tredje målmanden spiller angriber til en af de afgørende træninger inden Uruguay-kampen, hvor jeg vel at mærke scorer en enkelt dåse, og reserverne vinder. Og jeg har også snakket med Løvenkrantz efterfølgende. Han sad faktisk og overvejede sin fremtid som fodboldspiller på det tidspunkt, hvor han blev sat på bænken til en tredje målmand. Så jeg løb som tredje målmand og var angriber for landsholdet under træningerne. Hold da op! Så jeg tænker ikke, at det jeg tror ikke, man har hørt om det før. Han er jo gammel angriber. Ja, gammel angriber. Det vidste han det, Morten? Ja, han brugte mig tit. Jeg håber ikke, det er de sko, du har på i dag. Hold da op, hvad er det for nogen, du har fået med? De er hurtige. Det er hurtigløberne. Det er første gang, vi skal have dem vist derovre. Er de helt nye, eller hvad? Nej. De skinner. Ja, de er fuldstændig vanvittigt. Prøv lige at vise dem til kameraet derovre. Hold da op. Ja, det er sindssygt. Man ved, når sokken er også helt vildt. De er nye. Ja, de er altså nye. Fik næsten, jeg skulle lige op. Jeg så, du havde lagt op på Instagram, jeg kom med en ny skjorte. Det bliver det en sko ting. Ja, præcis. Det må man bare give ham. Ja, det ser godt ud, målmanden. Du skal næsten, du får lige minus 50 kroner for at komme så flot klædt på arbejde. Det synes jeg er fair nok. Det er sindssygt. Det synes jeg er fair nok. Det er sindssygt. Det er sindssygt. Det er voldsomt. Men okay, men jeg kommer bare en hoodie og beskidt bukser næste gang. Det er fint. Du minus en 50, der fik det. Minus 50. Nå. Det er kompliment. Så bliver jeg trukket med ned. Jamen bøde, mand. Det er helt vildt. Jeg står og roser ham. Det er jo fordi, jeg får bøder før, og så tænker jeg, nu får jeg bare igen jo. Det er simpelthen for skidt, det der. Må lige lytte efter jo. Hey, ja, jeg skal nok prøve. Jamen, fuldstændig hyldet er den nu. Nu skal vi tage at vurdere det her. Jeg synes, den er svær af. Jeg synes faktisk også, det er ret svær. Ja, vi tager lige hovedskommen igen. Ja. Ja. Så I hygger jer lidt der. Nu står vi bare her, eller? Bare var programmet bare. Der er snart frokost. Så er vi sgu tilbage. Ja. Vi har fået snakket tingene lidt igennem. Vi har taget det meget seriøst, det her, vil jeg sige. Ellers så forlader man jo ikke matriklen. Nej, det gør man simpelthen ikke. Nej. Jeg skulle lige til at sige, hvis man kunne zoome ud fra bygningen, så er der kommet hvid røg op derude. Når man lige ser, at vi er kommet frem til en konklusion. Ja. Jeg vil faktisk sige, til trods for nærmest vil jeg sige massiv afpresning i form af kæmpe charmeoffensiv herude hele morgen, så får du den, Jesper. Ja. Det er så fortjent. Det er så fortjent. Ja. Ja. Jeg synes jo heller ikke, at man skal straffes for at... Jamen altså, det må jo være simpelthen det, programmet går ud på, Mr. David Boyce, men det er den bedste historie. Okay, hvordan kan det være, at I ikke stod der, da I var herinde, og så forlod I rummet, og så kommer I der nu? Det var en svær beslutning. Det var en svær beslutning. Det var en svær beslutning. Ja, det er fordi, jeg har fået at vide derude, at hvis jeg ikke vinder, så siger jeg op. Ja. Og nu må I lige behandle Jesper lidt godt herinde, ikke? Du har ikke fået så meget ros i dag, det kan du godt lide. Nej, jeg synes, de har været meget efter mig. Nej, men du får ikke så meget ros, bla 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 bla, men hver gang, så bliver kløften bare større og større på bøden mellem du og jeg. Så kan du være lige meget med at få ros, jo. Nej, det er også bare... Jeg ender med at blive tatoveret i en eller anden blå løve på røven. Det er så pisse hyggeligt, gutter, men vi er ved vejen sådan. Og derfor skal vi jo selvfølgelig lige kigge, hvordan står scoren bødemæssigt. Jesper, 425 kroner. Er du nede på? Kan jeg godt tillade mig at sige. Det er okay. Jeg er okay tilfreds. Ja, ja. Det kan jeg godt forstå. Ser lidt anderledes ud herovre, bare sådan 1100 slat. Det begynder at gå deropad. Ja, det er det, jeg siger. Det er svært at hamle op med en landsholdsspiller. Det har jeg fundet ud af. Det har det altid været.
ikke blevet nemmere med at komme ud fra krigsdrejerne og hamle op med sne. Især for især en, der har siddet meget på bænken. Ja, du kan se det hele for dig. Ja, jeg har godt overblik derude. Ja. Jamen altså, igen, vi gør det jo hele i næste uge igen, så der er du god mulighed for at få reduceret lidt i det. Og jeg tager en mindre god historie med næste gang. Jeg snakker om landsholdet på en eller anden måde næste uge. Jamen, du skal bare gøre det. Du er ude og hæppe på dem, eller på en eller anden måde må jeg snakke om landsholdet. Har du løn til maskot? Lige meget hvad. Gutter, tak for i dag. Fornøjelse. Og jeg så glæder mig til, at vi gør det helt igen på fredag.